Her er anden del af lokationerne for Busters verden. Og her er huset, hvor Buster han boede. Og det ser sådan her ud i dag, og det ligger i Lyngby. Som jeg sagde i den første video, var der rigtig mange ting, man troede var filmet i Brønshøj, men som i virkeligheden ikke er det. Her kommer Buster cyklende rundt om hjørnet her. Og det ser sådan her ud i dag, og stedet er i Lyngby. Og det her er huset, hvor Joanna hun boede. Og det ser sådan her ud i dag. Stedet er groet en lille smule mere til, men huset er meget genkendeligt. Og også altanen her ved huset kan man kende. Her er fodboldscenen fra Busters verden. Der varmer de blandt andet op her ved den her skole, som ligger i Hellerup. Og der kan man også kende bygningen på skolen i baggrunden. Og det er her, hvor Buster han leger med kridtmaskinen og får skæld ud af skolelæreren her, spillet af Ole Testrup, som spiller helt fantastisk i den her rolle her. Og der kan man også se kirken i baggrunden, den ligger her. Banen har gået lidt længere ud der, hvor sandet er, men stedet er det rigtige. Så skal han vise Buster, hvordan man dribler. Og det skulle han nok ikke have gjort. Her er vi så tilbage i Lyngby ved Busters hjem. Og det er der, hvor de henter fru Larsen, som skal på hospitalet. Og det kan man se, de gør her foran huset. Her er vi så tilbage på vejen i Lyngby, hvor han skal ind til Joanna med nogle varer. Og det er samme hus som fra før, men filmet lidt længere væk, så man fik et lidt større overblik over det.
også her, hvor Buster han kører væk fra huset og ned ad den her vej. Ja, der kan man bare sige, at vejen ligner sig selv. Den slår det smut der helt ned i bunden og fortsætter derudad. Så den var ret nem at kende, når man står ved stedet. Den her scene er filmet på Brønshøj Kirkegård. Det er der, hvor Buster og Ingeborg besøger fru Larsens grav, og det er, der kan man kende den stensætning, der er her ved kirken. Her er slutscenen fra Buster, hvor Buster og Joanna løber ned til den her pavillon. Og den ligger lige ned til Lyngby Sø. Og den ser sådan her ud i dag. Man kan kende søen og den lille ø, som er ud for pavillonen. Og så slutter Busters verden selvfølgelig med, at Buster kysser Joanna. Så du det, for Larsen? Jeg tryllede. Livet er fanden til at holde ud.